Så bor vi. Morgen, vi prøver at holde os vågen. Godmorgen alle sammen. Klokken, hvad er det nu? Den er 6:30. Ja. Klokken 6:30, og vi har været op siden før klokken 6. Og det er faktisk stadig mørkt, for solen er lige begyndt at kigge med. Godt nok ikke meget, så lige nu er vi faktisk i gang med morgenmaden. Og så skal jeg lukke min pige ud. Nu står jeg og spiser min mad nu og snakker med mig. Og så skal vi køre til Kasper, fordi vi skal til Stævne, og det er mega tidligt, synes jeg. Det er faktisk ikke engang så tidligt, men det føles bare sådan. Jeg tror, det er fordi, vi stadig er mørkt, så det bliver en god dag. Jeg må se, hvor mørkt det er. Det er mega flamme her, så solen er ved at stoppe, men på lidt her, så er der bare måne stadigvæk. God morgen. Men det er ved at lyse noget. Ja, det kommer, det kommer. Så nu skal vi bare lukke vores min pige ud. Det er så, fordi Lady er færdig. Må se hende. Hey. Ja, det ved du, synes jeg. Ja. Nej, hvor er det flot. Mega godt. Når solen endelig ved at stå op, så kan det være, vi bliver lidt mere vågen. Ja. Hvad spørger du, lille? Sig selv. Ja. Der er nogen, der er vågen. Jeg har ikke fået mad i morgen. Nej, det tror jeg ikke. Så er traileren på. Ja, så jeg var nødt til at købe en kryb. Det er ikke engang film noget i. Men det var jeg nødt til, fordi ellers havde jeg... Så er der ikke noget sted, hun kunne spise med. Godmorgen, Mense. Godmorgen, godmorgen. Åh, var du glad? Åh, var du... Hej, tak. Tak. Kom. Kom så. Så skal vi til at pakke traileren med alt mit gøj. Lige nu er jeg lige ved at pakke traileren, og jeg skal lige have hans nye underlag med. Indtil det har jeg lagt min strilkasse ind, og min støvlejakke hænger der. Eller ikke flettet pandelok. Jeg skal bare se hans ansigt. Det er sådan, jeg er mega utilfreds. Sissel prøver lige at flette ham. Ej, stå lige stille, Basse. Nu hører jeg, hold lige for mig. Så slikker han på dig. Jeg ved. Men du lønner dig sådan nogenlunde færdig. Ej, hvor ser du dum ud. Ej, Kas. Han hader mig. Hvorfor udsætter du mig for sådan noget her, mor? Jeg hader at være dressurhest. Hvorfor skal jeg udsætte sådan nogle grænne ting? Ej, han er så mega beskidt her bagpå. Har du ikke børstet ham, Marianne? Ja, men jeg havde jo taget min strilletask ud. Nå. Det må vi altså gøre, når vi når frem, for det er det. Det er... det er bare ikke i orden. Det var ikke mig, der hedder Lange. Det er bare ikke i orden. Dårlig stil, Marianne. Jeg ødelægger loftet. Også det. Nej, jeg kan strille ham, det er bare rigtig dårligt. Han var ren i går, okay? Og Kasper, han siger, jeg har ikke gjort noget. Jeg har ikke gjort noget. Prøv lige at se, hvor fint det er. Prøv lige at se. Den er så fint. Nu skal vi køre sig. Der er mad deroppe. Den der. Mm. Jeg kan gøre det her. Jeg skal ud den her vej. Yeah. Ja. Ej, hvor du lækker. Om på vej. Vi er på vej til dig. Vi er på vej til dig. Julemand. Vi er ude efter næsen. Med trætte ben. It's so pretty here. Er det helt flammet? Og nu er det også begyndt at komme efter os, så kan man bare sige. Så er vi ved at være her. Ja, vi er her faktisk. Men ja. Spørgsmålet er, om vi skal parkere henne. Det finder vi lige ud af. Nu må vi se, hvad de siger. Er det egentlig glad? Jeg tror faktisk, du holder en trailer op på en anden side. Gør du? Nej, det var bare noget, jeg så. Så er du lige bur? Bur. Ridestævne. Åh, okay, godt nok. Så nå, vi... der er ridest... Nej, der er parkering, Marianne! Oh my god! For... Yay! Hele. Vi kommer aldrig ud igen! Hvis jeg sidder fast, Sissel, så går du ud og skubber på! Ej, det gør jeg ikke. Oh, please! Nej. Gå
godt nu, Sissel. Nej. Jeg skal gå bagpå. Nej. Jo, please. Kom lige op. Hej Kasper! Er du klar? Og jeg spiser jeg lige. Jeg er klar med at æde min egen snor. Spiser lige snoren. Og Marianne, er du klar? Marianne? Er du klar? Nej. Jo. Jeg havde måske besluttet fingre. Ja. Det gør lidt ondt. Mm. Fordi Kasper han lavede lige akrobatik ud af træneren, ikke? Jeg elsker, at han bare står sådan. Mm. Kom frit! Spænd jorden efter. Ja, ja, det er det, jeg er i gang med. Ja, du også med, Kasper. Kasper? Ja, hun tabte en handske, Marianne, der. Det her, ikke? Mhm. Det er noget, der er hø. Hø? Jeg troede, det her det var halen. Ah! Mit dårlige humor. Og ved at tage mine bukser. Ej, det er faktisk. Og det filmer vi. Ej. Og Kasper, der står sådan noget. Kasper, han siger, yeah! Er det en mark, jeg skal galoppere på? Ja. Jeg kunne faktisk godt lige tænke mig at tage en tur derned i den anden ende og tilbage igen. Chuck for the chuck. Good club. Jeg skal tage selfie med Kasper. Tror jeg nok. Kom nu Kasper, tag en selfie. Sissel tager selfie med Kasper. Jeg går lige. Jeg skal lige fokusere på det. Jeg kan se. Nå. Ej, Kasper. Yippee! Yippee!
Er det rigtig springe her, som lige får sur i dag? Så Kasper krøllepølle. Det er ikke alløgn, ikke? Jeg kan sige, at det går en halv time eller en time, så er det derude. Fordi han har så glat man. Skal de hjem og sove? Okay. Stener hest. Jeg filmer din næse. Ej, du skal ikke filme min næse. Jo. Nej. Jo. Jeg zoomer ind på den. Du skal ikke zoome ind på min næse. Jo, jo. Nej, jeg kører bil. Det er seriøst. Seriøst. Er du godt klar over, hvor seriøst det er at køre bil, hva'? Og du er bare altid bundseriøs, eller hvad? Ja, det er faktisk det, jeg er mest i hele verden. Jeg er mega seriøs. Men Anne, vi går stå. Ja, men jeg har nogen til at skubbe bagpå. Jamen Kasper, han kan ikke stå så godt fast. Men du tørste. Jeg må snippe dig. Og det er sjovt ved Kasper, at han kan aldrig komme rundt. Han er så fed, han kan ikke komme rundt.